27. maj lægger kongeskibet Dannebrog til i Horsens Havn. Vi har lavet en lille formtale af regentparrets besøg. Der taler om optagelser fra 10 til 14 dage før begivenheden. Jamen, vi er jo rigtig stolte af hendes majestæt, dronningen og prinsgemalens besøg i Horsens den 27. maj. Det er rigtig mange år siden, dronningen har besøgt Horsens. Og det er en kæmpe begivenhed for borgerne i Horsens. Det er også en rigtig god PR-værdi for hele kommunen, at dronningen besøger os her i Horsens. Der er heller ingen tvivl om, at vi er også stolte af at vise byen frem for hendes majestæt. Så vi glæder os rigtig meget til det her besøg. Så håber vi på, at vi får rigtig godt vejr, fordi vi vil gerne vise vores kommune og by i de allerbedste omgivelser. 21. maj er det præcis 100 år siden, at en begivenhed fandt sted her på Lunden i Horsens. Garderforeninger fra hele landet var mødt frem og traf beslutningen om at oprette en landsdækkende forening for gamle gardere. 100 års jubilæet markeres den 27. maj og en medvirkende årsag til, at regentparret kommer netop den dag. Den 27. maj, der har de danske garderforeninger 100 års jubilæum. Årsagen til det, og det er Horsens Garderforening, det står for arrangementet, det var, at det i sin tid, den 21. maj i 1911, var vores daværende formand, det tog initiativ til at oprette de danske garderforeninger, og det skete her på Lunden i Horsens. Jamen, her bag ved mig vil kongeskibet så anløbe. Dannebrog vil ligge her under hele besøget fra 9:30 om morgenen til cirka 22, godt og vel 22 om aftenen. Så der er der altså mulighed for at se det her meget, meget flotte skib. Og der er først og fremmest mulighed for at modtage dronningen der tidlig på formiddagen. Og så vil min datter Katharina jo have den store glæde og ære at få lov at overrække en buket blomster og sige hjertelig velkommen til hendes majestæt dronning. Men vi får også lejlighed til at præsentere den gamle havn for hendes majestæt. Men der vil også være en antydning af, at på den her havn, der vil også ske en enorm byudvikling i de kommende år. Så det synes jeg på en eller anden måde også er godt at vise dronningen, at her er både noget traditionelt industrihavn, men her er også nogle fremtidsperspektiver for vores kommune. Dernæst så vil vi så køre karettur igennem Horsens i åben karet. Jeg håber, vejret er godt. Ledsaget af de her meget, meget flotte og meget flot uniformerede garderhusarer til hest, og det bliver et fantastisk flot optog igennem byen, som jeg håber, der er rigtig mange, der vil møde op og se. Med hendes majestæt dronningens besøg i Horsens, der vil vi officielt tage imod dronningen og prinsgemalen her i byrådsdagen. Jeg får lejlighed til at byde hendes majestæt og prinsgemalen velkommen, sige, at vi har et spændende program foran os, og så får jeg lejlighed til at overrække hende en gave. Og det er selvfølgelig en hemmelighed, hvad det er. Men jeg håber, at hun bliver glad for, at det vil være minder om noget, som vi efterhånden er ved at være kendt for i Horsens. Og dernæst så får jeg lejlighed til at præsentere byråds medlemmer for hendes majestæt dronning. Efter modtagelsen i byrådssalen går regentparrets tur til det gamle statsfængsel, hvor museumschef Anne Bjerkær vil vise rundt og fortælle om fremtidsplaner. Så er det tid til frokost, og den skal nydes med udsigt til en skovkranset golfbane ved Horsens Fjord. Jamen her på Stens Pædagog Golf, der er vi utrolig stolte over, at vi får lov til at afholde byrådets frokost for hendes majestæt dronning Margrethe og prinsgemalen, når de besøger Horsens den 27. maj.
Der kommer 68 gæster her til Stens Pallegård, og som skal have serveret en rigtig spændende frokost. Og det får vi ikke at vide, hvad det er? Det er ikke helt offentligt endnu, så det kan jeg desværre ikke sige noget om. Hvad betyder det for jer, at I får sådan et arrangement? Jamen, vi er jo stadigvæk et forholdsvis nyt golfanlæg, og for os er det jo meget vigtigt, at vi bliver kendt på det, vi kan her på gården. Vi har et fantastisk klubhus, vi har en fantastisk golfbane, og jo mere vi kan fortælle om det, jo bedre for os. Og så er det selvfølgelig en stor ære at få besøg af dronningen og prinsen. Efter frokosten deles programmet op, sådan at dronningen har et program og prinsgemalen et andet i halvanden time. Dronningen skal besøge Horsens Sundhedshus og have en rundvisning her. Borgmester Jan Trøjborg fortæller om dronningens næste besøg. I dronningens besøgsprogram indgår der et besøg hos en ret ny virksomhed i Horsens. Virksomheden, møbeldesignvirksomheden Hay, der er jo stiftet af Rolf Hay. Og den skal hun besøge her. Den er jo beliggende i Bestsellers bygning, det gamle toldkammer i Horsens, og har altså beliggenhed i det meget smukke rammer. Derefter deltager regentparret i et fælles besøg på Horsens Nye Teater, hvor bestyrelsesformand Orla Kjeld Bote og direktør Kim Bisgaard tager imod. Michael Kvium vil være til stede i forbindelse med præsentation af værkerne i Kviumsalen. Og på Teatertorvet afsløres Svend Vig Hansens kunstværk Himmeldigtet. Derefter er der reception på Kongeskibet, og regentparret har lidt privat tid inden aftenprogrammet, der præges af Garderforeningernes 100-års jubilæum. Den 27. maj fejrer vi så 100-års jubilæet. Det gør vi blandt andet med en jubilæumskoncert på friluftsscenen med den kongelige livgardes musikkorps og en koncert, hvor hendes majestæt dronningen og hans kongelige højhed prinsen deltager. Kan almindelige borgere i Horsens Kommune komme og overvære den koncert? Alle borgere i Horsens Kommune og Opland, de har mulighed for en aften sammen med dronningen, i det der ligger billetter på Horsens Folkeblad, som man kan afhente. Er regentparret så færdig med besøget i Horsens med koncerten på friluftsscenen? Det er de ikke. Efter koncerten på friluftsscenen, så er der en lille reception her på Kunstmuseet, hvor regentparret deltager. Der er indbudt omkring 170 personer. Det er personer fra Livgarden, det er fra Garderforeningen og det er fra Horsens By.